Det er et stort arbejde at passe et lille barn. Det er derfor vigtigt, at du selv passer på din krop. Tænk på, hvor mange gange dagligt du rejser og sætter dig med dit barn i farmen. Du kan gøre det lettere for dig selv ved at bruge dine muskler rigtigt. Du kan starte med at rette din ryg og knibe og spænde dine mavemuskler, hver gang du rejser og sætter dig. Husk også at komme godt frem på stolen. Prøv at komme med. Knib Træk maven ind og ret din ryg. Sæt den ene fod foran den anden fod. Læn dig forover og rejs dig op. Kom helt op og stå og ret dig helt op, inden du slipper spændingen i musklerne. Du skal gøre det samme, når du skal ned og sidde igen. Ret ryggen, kni, træk maven ind. Sæt det ene ben foran det andet og sæt dig ned. Først når du er helt ned og sidde, hvor du slipper spændingen i musklerne. Hvis du rejser og sætter dig rigtigt hver gang, sparer du både din ryg og din bækkenbund for store belastninger.